Wideaway præsenterer Bosch underbygningsopvaskemaskine. Opvaskemaskinen i sort er energimærket A++. Det betyder, at den har et meget lavt energiforbrug. Med den fleksible Ragmatic-funktion kan du justere højden på den øverste kurv, også når den er fyldt helt op. Du kan ved at justere højden få plads til højt service i den nederste kurv, eller til f.eks. langstilkede glas i den øverste kurv. Der er plads til 13 kuverter, og der er rigtig god plads til bestik, både øverst og nederst i opvaskemaskinen. Der er 5 forskellige programmer, som du vælger her. Intensiv 70 grader klarer det helt beskidte arbejde, mens Øko 50 grader vasker på en energieffektiv og miljøvenlig måde. En af de bedste funktioner ved denne opvaskemaskine er VarioSpeed Plus. Den vasker op til 3 gange så hurtigt som normalt, og alt du skal gøre er at trykke på en knap. Med 1-24 timers tidsforvalg kan du indstille maskinen til at vaske op om natten eller når det passer dig bedst. Den sidste store fordel er, at man næsten ikke kan høre, at maskinen er i gang. Så er der ro til filmen eller til nattesøvnen. Hvis du har brug for yderligere vejledning, både før og efter køb, kan du kontakte os på chat, e-mail og telefonen.